Mit navn er Peter Dyreborg, og jeg vil gerne læse nogle digte fra den digtsamling, der hedder Bestseller, som udkom i 2003. Og det er den digtsamling, hvor jeg har proppet reklamer i. For eksempel se her. Og så fortsætter en af reklamerne sådan om på den her side. Så er det en reklame for Montana. Og det første digt, jeg gerne vil læse, det er et, der hedder Big Bang. Da jeg var 10 år, gik det lige. Men i dag er de så store, at jeg ikke engang kan få dem ud gennem munden. Mine tanker, altså. Og de vokser sig stadig større og større. Jeg har ladet mig fortælle, at efter en årrække på denne måde, vil de trække sig så meget sammen, at de ikke fylder mere end et punktum. For derefter at folde sig helt ud, ganske brat og med et brag, der kan høres selv i udlandet. Men indtil det sker, må jeg stå her, som en anden stum tigger og kvæles i min egen storhed. Det næste digt, det hedder Til en. Wienerbrød, svarede hun. Af alle ønsker var det hendes eneste. Havde hun bare svaret Aladdins forunderlige lampe eller dit nøgne hjerte, kunne jeg rejse ud og lede. Men det gjorde hun ikke. Så i stedet tager jeg nu min gennemblødte frakke af, hjemvendt fra bageren, som en nyslået ridder, hjemvendt fra stalden. Og de to næste digte, jeg vil læse, de har ikke nogen titel. Det hvide bomuldsstof slår bro over Venusbjergets top. Fingrene promenerer ned over maveskinnet som en jomfru i højhælet. Lige efter navlen lægger de sig på maven og kryber det sidste stykke ind under elastikken som værnepligtige under pigtråd. Silvan gør det nemt at gøre det selv. Søndagsstormen ved Vesterhavet findes nu som MP3. Marehalmens hyl fylder mine hovedtelefoner. Vinden svinger pisken over sandet. Bølgernes kanonslag og dybe bas rusker stranden. Ikke så langt herfra river fortøjede både sig løs. Inden længe er mågerne igen i selskab med kutterne. Lyset skifter til grønt. Det sidste digt, jeg gerne vil læse fra Bestseller, det er også det sidste digt i digtsamlingen. Lad dine hænder føle på papiret og mærk ordenes små stik i huden. Det kan aldrig læses.